var sindssyg, min far, og min far var sindssyg, min mor, og psykologer blev kaldt ind for hver sin part, og jeg skulle sidde og kigge på blikklatter, og det var meget, meget ubehageligt. Meget ubehageligt. Du sidder her så rolig og fortæller. Du fik afgjort, din skæbne blev afgjort i landsretten. Ja, ja. Hvordan kan man, groft sagt, hvordan kan man, hvis vi springer lige lidt frem og så lidt tilbage igen, vi går tilbage til tiden omkring skilsmissen lige om lidt, men hvordan når du selv ser tilbage på den her tid, hvor jeg ved, det har været altså kaotisk for dig, og det har været utrygt for dig, fordi du også har været meget sammen med din far, mens han var meget fuld, og du har oplevet, det har du ikke været så meget inde på, tvangsauktioner, stævningsmænd, og der var vi skulle gemme os ind under bordet, og stævningsmanden var der, og vi skulle have en mand til at sige, nej, han er lige gået, eller han er ikke hjemme. Ja, jeg spillede lidt skuespil der, og så videre, og så videre. Jeg har været egentlig en meget tæt familie, der så bliver skåret midt over, kan man sige. Men hvordan kan man, tror du, blive sådan forholdsvis velfungerende mennesker, og en meget populær og rolig studievært på... Ja, de skulle bare vide, ja. Ja, hvad foregår der egentlig inde på facaden der? For det første, min meget, meget stabile mor. Ja. Min fortrolige, min søster. Ja. Og så ikke mindst, det skal man i hvert fald ikke forklare det, min fars mange perioder som ædru, og det var der heldigvis flest af, hvor han havde han bliver beskrevet i bogen som det mest moralske menneske, jeg kender, og når man så tænker på elskerinder i hobetal, og sorte penge, og druk, og det ene og det andet, så tænker man, hvordan kan han være det? Men det var han i den periode. Der var slet ikke tvivl om, hvad der var rigtigt, og hvad der var forkert. Så når han kom ud på den anden side efter sådan en tur, så var vi aldrig i tvivl om, at det var forkert, og det vidste han også selv. Hun er også inddraget i det. Der er også små i min fars problemer. Det skulle vi måske ikke have været, men jeg har i hvert fald aldrig været i tvivl om, på hvilken side af hegnet jeg vil stå. Så altså min mors stabilitet, min søster, og så min fars, han var ligesom Dr. Jekyll og Mr. Hyde, altså min fars gode sider, som jeg har lært enormt meget af, og som jeg bruger også hver eneste gang, jeg går på i Hammerslag, så er han med mig lige herinde. Ja, konstruktiv, kreativ sjæl, ja. Yes. Der er jo mange sjove episoder i den her bog. Det virker måske lidt paradoksalt, men den er faktisk også... Den balancerer sig lidt på grænsen mellem tragedie og folkekomedie. Ja. Og for eksempel den passage, hvor din far er i fængsel, står for mig som noget af det mest medrivende og underholdende. Ja. Hvordan var det at besøge din far i fængsel? Han fik en spritdom, det kunne du lige selv forklare, hvordan han havnede i fængsel. Ja, han i en ordentlig brænder kom han til at sætte sin store nye Volvo på nogle togskinner, som et tog så kørte ind i og blev afsporet. Og det kostede ham 60 dage i fængsel, hvilket han var enormt ked af, fordi var der noget, han ikke så sig selv som, så var det kriminelt, og han fik jo en dom efter en straffelovsparagraf, ikke for spritkørsel. Men han skulle så 60 dage i fængsel, og det måtte han jo tage med oprejst pande, og jeg husker det. Jeg har så været 16